En lille miniflødebolle vejer i gennemsnit 10 gram. Og det svarer til 43 kalorier. En standardflødebolle vejer i gennemsnit 20 gram. Og det svarer til 86 kalorier. En stor flødebolle vejer i gennemsnit 30 gram. Og det svarer til 128 kalorier. For at forbrænde bare en standardflødebolle, skal du lige præcis hoppe i 6 minutter og 24 sekunder. Men det føder jo først i morgen. Er det ikke bare det, man plejer at sige? Og der er vi ikke hjemme. Goddag og hjertelig velkommen til Mad og Sundhed med mig. Er der sket nogle ændringer i vores samfund eller i resten af verden? Dette er programmet, I ikke vil gå glip af, hvis I har interessen for mad og sundhed, eller I går med en skjult bagtanke om at springe ud som fitnessfreak. Lad os springe direkte ud i det og se på de sidste 2 uger. Endnu en gang, velkommen til Mad og Sundhed! Mad og sundhed kan være rigtig mange ting. Der er den fysiske sundhed, og så er der den psykiske sundhed. Den mentale, psykiske sundhed kunne være, at man led af angst, depression, stress eller noget helt andet. Og i det hele taget har man det bare rigtig dårligt. Faktisk er vores samfund i dag stillet således op, at man skal kunne se, at man har det fysisk dårligt. Hvis man ikke kan se tegn på smerte, så er det helt ligegyldigt. Og det er ikke fair overhovedet. For eksempel har jeg snakket med en pige, der er blevet seksuelt misbrugt af hendes far. Både psykisk og fysisk. Men fordi det er mere end 10 år siden, så er der ikke særlig meget hjælp at hente. Eller jo, selvfølgelig er der hjælp at hente, men desværre er der ikke hjælp nok. Så hvis du sidder derude og har oplevet noget lignende, eller er blevet slået, eller er blevet mobbet, så er I meget velkommen til at skrive ind til mig. Og ellers så lægger jeg link nede i beskrivelsen. Der er både link til børnetelefonen og andre rigtig gode foreninger, som altid står klar på at hjælpe. I de sidste 2 uger er der blevet snakket rigtig meget om nødder. Ja, altså folk derude siger, at nødder simpelthen er for dyre. De vil hellere købe en pose chips i stedet for at købe en pose nødder. Og det kan jeg faktisk godt forstå. Fordi nøddeafgiften er rigtig høj. Helt ærligt, hvad vil du helst? Vil du helst gå ned og købe en pose nødder fra 20 kroner og op efter, eller en pose chips for under 10 kroner? Så tror jeg nok, jeg havde valgt chipsene. Så kære regering, vær sød og gør noget ved den nøddeafgift, så vi kan blive sunde og nyde nogle lækre nødder. Jeg faldt over en overskrift, jeg simpelthen ikke kunne gå forbi uden at tjekke resten af artiklen ud. I titlen stod der: kvinder med store numser er sundest. Og i artiklen stod der: kvinder med store lår og store numser har god grund til at smile for tiden. Kropsformen er blevet gjort til det ypperste sundhedsidealt af blandt andet Kardashians familien. Og nu viser forskning, at det rent faktisk er tegn på sundhed. Forskernes resultater på, at kvinder med fedt på baller og lår rent faktisk kan være sundere end slanke kvinder. Det skyldes, at en slank krop ikke nødvendigvis er en sund krop. Forskerne mener dog, at en sund, slank krop altid vil være lige så sund som en æbleformet krop. Kvinder med store numser producerer mere af hormonet leptin. Leptin er med til at styre vores appetit og sikre, at vi ikke tager meget på i vægt. Mennesker, der lider af fedme, kan udvikle decideret leptinmodstand. Det gør, at deres hjerner ikke længere reagerer på hormonet. Men i hvert fald har du et par kilo ekstra på kroppen, så græd ikke. Lær hellere at elske din krop. Noget, der har været meget op og vende her i det sidste stykke tid, er, at folk rigtig gerne vil have gjort cannabis til lægemiddel. Folk vil rigtig gerne have, at cannabis bliver lovligt her i Danmark. Mange kræftpatienter og sklerosepatienter køber hash for det sorte marked. Desværre har de ikke styr på deres doser og på, hvor meget deres kroppe kan tåle. I værste fald kan det ende med, at de får psykoser
og aldrig bliver sig selv igen. Derfor synes jeg, at det er en fantastisk idé at få en læge med ind over. Så går man bare til lægen, og så får man en recept ned på apoteket, og så henter man, hvad man har fået besked på. Mange af dem, der henter hash for det sorte marked, siger, at de føler sig meget utrygge ved at bevæge sig ud på det kriminelle løbebane. Nogle af dem, der har gjort det, har endda fået en kæmpe gæld. Insekter i dansk mad skal løse kæmpe fødevareproblem. Et hastigt voksende antal mennesker på kloden vil føre til store udfordringer med at producere mad nok til alle, uden at spolere klimaet. Derfor har forskere fundet løsningen. Spis hellere et par melorme end en hel bøf. På den måde hjælper vi hinanden og passer på kloden. Nå, nu ikke mere snak om insekter. Vi skal runde den her udsendelse af, så tusind tak fordi I gad at se med. Det kan være, at vi ses en anden gang til en lille snak om hvad der sker i vores samfund omkring mad og sundhed. Og husk nu derude, lige meget om du spiser usundt eller sundt, så skal alle børste sine tænder.